Hej. Efter mere eller mindre har ligget i sengen et par dage, så er jeg nu gået udenfor i det fantastiske vejr. Og jeg vil lige give jer en hurtig opdatering på, hvordan det går med den indsamling, som er sat i gang til min behandling. Jeg er fuldstændig overvældet over det. Jeg havde slet ikke ventet det, og jeg er dybt, dybt taknemmelig for alle, som har givet hvad som helst, og som har delt på Facebook, eventuelt andre måder. Min veninde Anne-Marie Winter, som ikke er på Facebook, hun skrev til mig i går aftes, at der efter fradrag af gebyrer er gået 3.000 kroner, hele 3.000 kroner ind på MobilePay og på selve GoFundMe står der 800. Det er jo virkelig overvældende. Jeg ved ikke endnu, på hvilken måde, at jeg kan lykkes med at få hjælp, som man kan læse om inde på GoFundMe. Men lige nu ligner det i hvert fald, at der er til en første konsultation, hvis det bliver online, hos en specialiseret lejeboligoselæge, som samtidig også kan overskue ligesom hele min situation og alle de steder, hvor der skal sættes ind, for at det bliver mig, der kontrollerer infektionerne og ikke omvendt. Det kan I løbende høre mere om. Jeg siger bare tusind tak. Tak fra mit hjerte til jer alle sammen. Ha' en vidunderlig dag i sommervejret. Hej hej.